en lille dreng her, kan jeg se, med i åben hal. Ja, det kan du tro. Ja. Er det noget, som I har som fast lørdagsprogram? Når vi har spist morgenmad og sådan noget, så går vi herover. Ja. Og vi går rundt i 4 timer, og så går vi hjem og sover på frokost, og så er mungerne bliver brændt af. Det er dejligt. I 4 timer? Ja. Ja. Det er mange timer jo. Ja, men så er det selvfølgelig for at splitte med hjemmet. Ja. Og hvad siger I til Greta, når I kommer hjem efter? Jamen, han er godt tilfreds og træt, og har haft nogle gode oplevelser. Ja. Så det synes jeg er fantastisk, at de har lavet sådan et arrangement herovre. Ja. Rigtig dejligt, at der er den mulighed for børnefamilierne at komme over. Ja. Dit barn, hvor gammel er det? Jamen, jeg har 2. Jeg har en på 3, en pige på 3 og en dreng på 13. Og der kom på 13, han synes også, det er altid også, ja. Så det er lige fra 3 op, og så også 13 år? Jeg vil sige, for de små, der kan kravle, der er jo rum for ovenpå der, som kan benytte sig af. Ja. Så den lille kommer over i det lille rum, og så den store? Hun er begge steder. Ja. Ja. Det er hun rigtig glad for. Hvor er det dumt. Hvis det nu ikke er hoppepool, hvad laver I så? Så spiller vi her. I spiller badminton? Ja. Og løber rundt. Og løber rundt? Ja. Hvor gamle er I? 9 år. Ja. Fordi herinde, der er mange, vi kender, men man kan spille fodbold med alle mulige andre, man ikke kender. Ja. Og man får nye venner og sådan noget. Ja. Ja, det er jo, man får bare nye venner herinde, når det er sjovt. Alt. Sidste gang så.